vildeste genialiteter. Han hiver frem. Lige så snart han skal. Kasse! Den tror jeg, der skal sparkes til lige om et sekund. Så du skal lade være med at gå ind foran. Frederik, kan du gå ned og filme ham, sådan, så han bliver nervøs? Sådan, så jeg kan få lavet det mål. Okay, ja, så skal man filme ham rigeligt. Så prøv at filme stjernen en gang, ikke? Så ved jeg på. Prøv lige at filme ham her. Kom så, Ben Mus. Kan du ikke lige filme mig? Bare en gang. Nej, jeg skal lige have en film med Ben Mus her. Okay, og så jamen, film mig, mens jeg tager spark. Det var i orden. Sig lige til, når du gør det, sådan så jeg er på, ikke? Du ved, stjernen er der kun, når der er filmkamera. Ja, jeg filmer. Den er i gang. Film nu herover. Jeg tager den nu. Yes.